Hej, jeg hedder Jan Irhøj fra Irhøj Studio. Jeg skal prøve den her Wolf. Og det er en model, man kender, hvis man trækker den lidt højere op her. Woo. Så er der lidt jetjager over den. Den plejer at hedde Flying V. Flyvende V. Og er altså ikke opfundet af Wolf, men det er en kopi af en Gibson. Det kan vi vist hurtigt blive enige om. Hvordan er den så lavet? Jamen, selve grundkonstruktionen, den er, som den skal være. I originalen er den også lavet med det, der hedder setneck, det vil sige, at hals og krop er limet sammen, så den fungerer nærmest som et stykke. Og det er mahoni, det er lavet af, så er det lakeret sort. Så er der nogle humbucker, pick-upper på, som siger ret udmærket, og så er der stålsystemet her. Det er også kendt fra en Gibson, det er samme princip. Så er der omskifter, den får den bagerste og i midten. Så er der tonekontrol, og så er der styrke til de to pick-upper. Så det er sådan en no-nonsense guitar, og den appellerer ofte til sådan lidt rock og rull. Det gør den også i lyden. Der er sådan lidt rå lyd ud af den. Og den er rart bearbejdet. Det jeg godt vil sige om bånd på den her, det er, at det er jo sådan nogle detaljer, man bare ser, men når man først mærker efter og spiller på sådan en guitar, så kan man godt mærke, hvis der er brugt lidt mere tid på båndene. De her er meget vel poleret og ligger rigtig godt, og det vil sige, at der er ikke nogen modstand, når man for eksempel laver glissando eller vrider strengene. Og en anden detalje, som jeg også lige skal vise, det er enderne, altså båndenderne, hvis man kan se det. De er også vel afpudset, og det vil sige, der er ikke noget, der river nogen steder her. Det er meget behageligt. Og andet, ja, det er jo danguitar.dk, der forhandler den her Wolf. Og gå ind og kig for at se nogle flere detaljer. Jeg laver nogle lydeksempler med den nu.